Hvis den ryger på kul, man tager så på stærke. Ja, men så skal vi rykke. Hvis den ryger på kul, så skal vi have den tilbage før nummer to. Nej, nummer tre. Ja. To tilbage skal. Og hver gang den ryger på kul, så skal vi skifte ud. Og vi skal gøre det. Ja. Og vi skal gøre det på værste. Yeah.
Thank you.